Velkommen til Galleri NB. Mit navn er Torkel NB Nielsen, og jeg vil rigtig gerne have lov til at introducere jer for nogle nye muligheder, vi har fået med den teknologiske udvikling. Vi vil gerne have lov til at invitere jer indenfor til nogle af alle de mange ting, som vi har stående bagved, og som I sjældent ser. Det bliver online, det bliver her og nu, og det bliver i jeres sofa. Velkommen til. En ting er, at man har en telefon. Den kan I simpelthen meget enkelt downloade en app på, som hedder Google Duo. Den passer både til iPhone, til Android og alle andre mobile enheder. Og via den, der kan vi komme i direkte kontakt med jer. Vi kan også bruge en tablet, og en tablet som den her, den gør, at I samtidig også kan forberede jer ved at gå ind på vores hjemmeside, der hedder kunstunder10000.dk. En fantastisk mulighed, fordi der har vi ca. 500 værker liggende inde, som alle sammen koster under 10.000 kroner. En guldgruppe for dem, der gerne vil have en udstilling i deres kunstforening, finde værker til deres kunstcirkel, eller hvis man simpelthen bare er kunstsamler og gerne vil starte på en frisk med helt friske unge kunstnere. Direkt ind i jeres stue, der tilbyder vi jer gennem jeres livestream at hænge en udstilling op her, som vi kan gennemgå sammen med jer. Så får I en chance for i dialog med os at finde ud af, hvad I godt kan lide. Og derefter kan vi så prøve at hænge det op ude i jeres stue, ude i jeres virksomhed, hvor I nu ellers er i jeres hverdag. Men det er let og enkelt, og I behøver i første omgang kun at være der, hvor I selv er lige her nu. Velkommen til.